Hej alle sammen. Vi skal til at spille noget mere League of Legends. Eller, nej, det må jeg sgu ikke fortælle. Det er min første episode. League of Legends vil jeg spille. Jeg synes, spillet er helt godt lavet. Altså, hvis I ikke spiller det, så vil jeg helt klart anbefale det. Det er en rigtig god grafik, og ja, det gør vel, jeg er godt optaget, så det tror jeg også. Der har vi 64 år. Ja, det tror jeg. Og jo, en ting er, at jeg kan bruge den 10 minutter, fordi det er sådan, at jeg så det er sådan lidt. Og det er det er så typisk, når jeg laver det til jer, så kan jeg ikke trykke op i ærmerne. Det er fucked. Fuldstændig. Så her er det. Ja, sådan. Jo, som I kan se, så er der forskellige her. Altså, ham og ham og ham og ham. Der er sådan noget, der er toppen, og der er midten, og der er bunden. Nu går jeg så i toppen. Og hende der, nu kan se det her, nu går helt klart i midten. Og så der er midten. Altså det er lige nok at gå i top for mig, så enten ikke, jeg tror faktisk det passer at gå i bunden. Jo, men man styrer sig. Man går ved at kigge på, hvor du er, så kigger du venstre, og så kigger du fremad. Og så har du sådan en spell, som ligger på Q, W, E og R. Du skal så trykke på, så ligesom en pil, så gør den det samme, tror jeg. Så hvis jeg tager pilen, den på et sted, eller sådan. Og så bruger man Q, så kaster han den. Så kaster han en øks. Det er fucking mærkeligt spil, og det kræver fandme meget øvelse at lære det. Jeg er 26, det er næsten lidt god. Jeg først begyndt at optage lige til. Så nu vil jeg det. Men enten vil tage det her med bare jeg vil lige finde jeg kan sætte det op på den måde, og så havde jeg det så nu må vi se. Nå, så kommer man, og så skal man blive tændt på den. Nu bliver det op til det. Det her. Det er der kan nok ikke komme en engelsk illustreret. Eller hvor sådan her engelsk illustreret. Hvor er det jo for? Ej, det er meget plads til det. Det er sådan et billede, den der andre grænse, der er her. Det er ganske fint. Der står 190 til
Jeg kan ikke se deres, men det kan man gøre den i det opdateret opdatering. Fordi det er den her, jeg skal prøve, og det er det. Og hvis man kommer ind i game, så bliver computeren her selvfølgelig klikket ud. Det er det, det er bare her. Det er gerne klik her. Jeg lader sådan her, der er noget den, som er top her. Så det her er fuldstændig. Og det her er bunden, og det er midten. Det er sådan det. Det er bunden sted. Hvad snakker I om? Hvad laver I? Skål med den. Pis. Jeg fik det. Ja, det var sygt. Næsten sikker. Det er det er fedt. Så har den lidt tekstvideo også, der lidt hurtigt, når man slår. Når I der I er 3 år. I går ned i hjælp kasser. Det er ikke skidt. Jeg tager den her med der, det er faktisk sådan ret godt, jeg synes ikke. Sådan. Og en gang og en gang. Og så lidt der. Det er helvede. Okay. Det kan godt være, at jeg kan have sådan den her i kombination. Jeg har ikke sådan det. Han har præsident i Kina også. Det er meget det med 100 sider. Det er virkelig sådan en ting, det er for det. I morgen skulle vi så gå ud af det der. Jeg kan. Den første episode, det er lidt politi. Så jeg tænker sådan her. Så hvis jeg åbner det, så kan jeg to. Ja.